Hej, jeg hedder Vebi Novedini, og jeg står bag Beeping Me Danmark. Jeg er uddannet VVS-installatør og har arbejdet i branchen i snart 30 år. Jeg har set én ting igen og igen. Efterspørgselen på grøn omstilling vokser hurtigere, end vi kan skaffe dygtige fagfolk. Det er præcis derfor, jeg har skabt Beeping Me. Vi matcher kunder direkte med kvalificerede håndværkere. Hurtigt, effektivt og uden unødvendige mellemled. For virksomheder betyder det flere opgaver og højere indtjening. For kunder betyder det tryghed, kvalitet og hurtig service. Og for samfundet betyder det, at den grønne omstilling faktisk kan følge med tempoet. Hvis du er håndværker, partner eller virksomhed og vil være med der, hvor markedet bevæger sig hen, så er du det rigtige sted. Besøg Beeping Me Danmark og bliv en del af fremtiden. Lad os bygge den sammen.